Og smash! Yes! Jeg vandt! Konrad tabte, jeg vandt! Taber Konrad! Ha, ha, ha. Den står altså 20-1 til mig. Yes! Det bliver ved! Det er en tsunami af rigdom! Jubi! Mine børn må aldrig blive ligesom dine børn. De dumme svin. Se, jeg hopper på trampolin! Sjov på trampolin er kun starten. Se, stangtennis. Hvilke asshole bombarderer mig med sådan et weirdo-bazar? Det hedder en freak. Rolig, så er jeg her. Løbe. Smadre. Hoppe. Skal jeg smadre knægten? Ikke nu. Jeg har lyst til at smadre knægten. Du skal ikke smadre flere børn i dag. Ændre kostvaner. Jeg har totalt for mega kosmisk. Jeg er herrehugt på holisme, Jeg altså. nægter totalt at deltage i det foto, farmand. Au, for helvede, mand! Du er min datter, og nu har du bare følge med. Nej, nu starter det forfra. Jeg kan ikke mere. Alting går galt hele tiden. Jeg forsøger, men alt går galt. Jeg gider ikke mere. Ja, James Canvold involveret bare en lille smule. James. Hvad er det? Hvad siger du til at lave et krybespil? Jeg er verdens mest succesfulde filminstruktør. Det gider jeg sgu da ikke. Og så er hun fucked up herregammel. Altså 42 eller sådan et eller andet. Total zombie. Skuespiller. Vi forstår hinanden også to. Tommy, Jeg lever mig ind i rollen som Konrads far. der pæser din søn. Godt lavet, ikke? Gang imellem udvider jeg dørkarmen. Din mor må intet vide. Chokoladedessert. Jeg kan ikke klare det her. Jeg er journalist. Jeg skal ikke lave historier om dumme idioter, der sidder og kigger ud i luften. Jeg vil væk. Jeg spilder min tid på den her jord. Goddag. Du virker lidt ude af den. I er pisse lavsige forældre. Altså, jeg kan da også synge. Op. Se! Intet falder ud. En nyere. Det var der ikke nogen, der så. Efter mig! Au, min hofte, den er... Og hvad går det ud på? Er det groovy?